på Crossroads, så kommer noget af morgenvækning klokken 8, og det skal vi selvfølgelig også med på. Så vi går med. Er I med? Okay, er I klar? Godmorgen! Er der morgensamling? Hold da fast. Godmorgen! Så er der op. Drenge. Hold da fast, drenge. Godmorgen. Er vi friske her til morgen? Nej. Godmorgen! Godmorgen, drenge. Godmorgen, drenge. I ser dejlige ud alle sammen. Godmorgen. Godmorgen! Så er det op, drenge. Er I morgen friske? Hvad? Ja, kom nu, drenge. Godmorgen, drenge. Jeg skal bare høre, hvordan har du fået udviklet? Har du fået en god nats søvn? Det var ikke meget, vi fik fra ham. Vi går videre. Så er du morgenmad lige om lidt, Jakob. Er du frisk? Nej. Har du fået udviklet? Hvad med dig, Joachim? Så er der op, dreng. Hej og velkommen til praktikanten endnu en gang. Det er ham selv, der står ved... Hey. Jonas. Det er heroppe, det foregår. Kom så. Heroppe. Ja, sådan. Tak skal du have. Velkommen til praktikanten. Det er stadigvæk fedt. Vi er stadigvæk i ekstase. Og i dag, der er det alternativ dag. Velkommen til. Kan jeg ikke lige få hurtigt spørgsmål på 10? Jeg skal bare lige høre. Hvorfor? Er du okay? Er du ved bevidsthed? Ja. Jeg skal det ser lidt svært ud. Bolden er jo lige derovre. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du har mistet balance. Undskyld, jeg lige afbryder, men jeg skal bare lige høre. Hvorfor løber du med et papir? Er det ikke normalt at løbe med 2 papir? Nå, vi tager... Altså, vi har fundet nogle gruppe mennesker, der ser ud, og det er ikke fordi, de støjer så meget, men nysgerrige, det er vi da herude på Jesus by Night. Her på Crossroads, der er der mange sjove ting, og en af tingene, det er blandt andet... Ja, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, men det ser sjovt ud, ikke også, Jacob? Vi kører bare. Kør. Vi skal med ind. Ej! Christian! Kom så videre! Crossroads, der kører vi en masse forskellige grupper, og en af grupperne, det er blandt andet dans. Og det står vi faktisk midt i lige nu her, og det er faktisk rigtig sjovt. Det er ham, der leder det. Jamen, jeg følger bare med, det skal du slet ikke tænke på. Plejer man ikke at løbe med 2 papirer, eller 3 papirer, men 1 papir, hvorfor lige 1? Der bliver ikke snakket meget herovre, hva'? Er det her, der er stillepost? I gang med at dyrke arenasport. Har du en grund? Ja, jeg er fuldstændig enig, og det har også altid været det, jeg har gået rundt og sagt. Er det ret sjovt? Er du god til det? Det synes jeg selv er rigtig god. Er jeg for langt væk fra kameraet nu, eller hvordan er det? Her på Crossroads, der har vi 2 ledere, og jeg skal bare lige høre kort, hvad synes du siger om dagen er alternativ dag? Nu er du på igen. Er du dansemanden i dag, eller hvordan? Du optræder du igen, du kan måske ikke lade være. Ja, eller hvad siger du? Du kan måske ikke lade være med at danse. Nej, jeg kan ikke lade være. Det ser også godt ud. Lukas, nu er du med. Ja, du skal slet ikke stemme for mig. Jeg følger med. Lige et hurtigt interview. Hvordan er dagen? Jamen, det er en super fed dag. Ja. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi kører videre. Kom. Eller hvad? Hvor lang tid har det lykkes jer at være stille? Nå. Men udover det, så vil jeg bare sige, at hænderne er jo for det meste det sværeste. Man ved ikke lige, hvad man skal gøre med hænderne, så man tager bare op, ikke? Og så ved jeg ikke, altså... Ja. Hvad mener du med hænderne er det sværeste? Det giver ingen mening. Han gider ikke mere. Hvordan står jeres hold lige nu? Står I stærkt? Ja, det vil jeg sige, altså...
Det går meget godt indtil videre. Bare vi gruppe 4 derovre. Den er alternativ. Spændende. Anderledes. Genialt. Det er meget vanskeligt. 1, 2, 1. Christian! Så! Du er utrolig! Er I for tæt på kameraet nu, eller? Hvad er der sket med dine bukser? At de ser lidt våde ud lige omkring hammer? Jeg kunne altså ikke holde mig. Jeg skulle på toilettet, og det var stilleleg, så jeg kunne ikke holde mig, så kom det. Nej. Fej! Hvem er den bedste på holdet? Det er mig. Ja, hold da op. Jeg må også sige, du står stærkt. Du ser hammer godt ud. Bare, har du nogle råd? Har du nu? Tak skal du have. Fej! Nu er det ikke fordi, jeg vil komme og forstyrre her, men Jakob. Jeg skal bare høre, hvad er status? Hvor lang tid har I holdt den? Lige point, nu skal vi have en ned og tabe en plade. Det er meget spændende det her. Jeg skal lige høre, unge mand. Hvordan er det at være med på Crossroads? Det er meget fedt. Ja, tak skal du have. Vi kører videre. Anmeld Crossroads. Det er den bedste lejr i mit liv. Gruppe 6. Tak skal du have.